Ture! Bare blive ved ham, Kap. Fint. Se, kom nu! Se! Yes! Vi så hende. Godt reddet, målmand. Bare lidt, ikke? Så vi prøver at gøre det lidt mere kompakt. Det er meget godt taget. Ja. Post, Alec Tube! Oj, det er meget godt. Rolig, Nick. Rolig. Godt. God aflevering, Alec. Kom to. Ned. Nico, skub med over, Nico. Kom. Kom. Hjælp til, Alec. Hvad præcis, Tuba? Tuba, det er igen det super arbejde! Nikolas, kom! Se, Tuba hænger af helvedes til. Kom, tog i op! Godt kaldt! Ja. Kom igen, Nas! Kom igen, Manus! Kom, Nico! Kom, vi ved! Bare bliv ved med at jagte! Næste! Næste! Tube med ned! Nej!